det af nogle dage siden, for jeg ikke har haft tid til det, så ja, jeg vil gerne optage nogle flere videoer. Og vi sidder endnu en gang inde på mig, en lærer går, husk at smide nogle like og kommentere på det. Kommentere på den her video, og så subscribe, hvis du vil se mere til mig og til Mindlock og alle de andre ting, jeg vil lave. Jeg ved godt, at jeg laver rigtig meget af det, så man det er episode 15 eller sådan noget, jeg kan huske det efterhånden. Så ja, men jeg håber bare, I nyder den her video. Og der vil komme en timelapse lige om lidt af mig, der lige miner ude her, så yes. Ja. Eller, jeg har i hvert fald været i gang med at mine ud, hvad må jeg være mine ud til. Det er jo så lige det. Hvad tror I det er? Skriv til mig i kommentarerne. Nå, er det for sent, fordi I har set det i videoen, så det kan I ikke. Det kan selvfølgelig godt. Skriv det ned i kommentarerne, hvis det er det, I vil. Men det, som jeg har tænkt mig at lave, det er en skill, eller udvidet farmen derhenne. Så ja. Det er mega fedt, fordi så vil jeg også ud af fisk og sådan noget der. Fisk og skildpadde, fordi jeg synes, den her den blev lidt... Jeg ved godt, den her del bliver firkantet, men det er, hvad det er. Så, yes. Det er bare, hvad det er. Jeg synes, den skulle være firkantet. Hov, der er så ikke meningen, hvor bliver den stumpe. Sådan der, vi går bare lige hurtigt sådan her. Fordi de skal helst ikke kunne komme ind lige nu. Så ja, det er bare super fedt, og ja. Men timelapse lige om lidt. Jeg finder lige ud af, hvad type jeg skal have det, så... at jeg får bygget resten af farmen. Forhåbentlig bliver den færdig i dag. Den må godt være sådan okay dyb. Hvis det er det ikke. Er dyb nok, så ja. Det bliver meget fedt. Så jeg laver en timelapse, at jeg bygger den her farm her. Så ja, det bliver det. Det, som jeg kommer til at få lavet med nu. Jeg tager lige det første her, hvor vi miner det her. Det er udgivet. Vi skal også mine gulvet. Lige nu sidder jeg lidt hårdt i år, synes jeg, kan gå rundt og lave. Lige her, hvor jeg miner ude, selvfølgelig. Så ja. Jeg skal få cobblestone. Selvfølgelig at sætte sand i bunden. Det der må jeg fikse. Så ja. På et andet tidspunkt. Så mangler vi bare herover det, men det er jo så her. Men det kan jeg ikke lige nu, fordi der skal vi. Og det skal vi sætte det der hul nu. Sådan her. Så er vi oppe igen. Og så skal
sover, og så gør jeg klar til det der, så jeg går lige ind og sover, og så kommer, vender jeg straks tilbage, og jeg hader, at jeg ikke har lavet noget ordentligt måde at komme op på her. Så ja, men jeg vender straks tilbage, så vi ses lige om 2 sekunder. Så det er faktisk det for dig, så mande, jeg ved godt, at det nok bliver lidt mørkt nu, og der er skildpadde æg derovre, og så skal jeg bare have en masse vand ind her, og ja. Så ja, husk at smide like og smide kommentar, hvis I synes, det var en god video det her, så det bliver en meget kort, tror jeg, video, der finder jeg ud, når jeg skal redigere den, fordi der kommer meget der termelab med, så vi ses bare i det næste klip, I må have det godt, eller i det næste video, I må have det godt indtil næste gang, så vi ses i næste video. I må give mig et tak for den gang, så hej!